Viva Boligs vision er, at vi vil gerne gå foran de forreste. Vi vil gerne levere en service ud over det forventede. Og det gør vi ved, at vi er ude, derude, hvor beboerne er. Det er vigtigt for os, at de kan få kontakt med os. Og det er uanset, om de har spørgsmål til deres husleje, eller om de har en vandhane, der drypper. God service for Viva Bolig, det er faktisk service lige i nærhed. Altså, at vi er ude hos beboerne, der hvor beboerne er, og der hvor de har behov for, at vi er. Beboerdemokratiet det fungerer sådan, at vi har et årligt møde, og hvis man ønsker at stille op til en bestyrelse, så er det faktisk normalt bare at række hånden i vejret og sige, jeg vil gerne være en del af det her fællesskab og arbejde for det store fællesskab. Altså, det væsentlige for mig det er, at man selv kan vælge, hvor man gerne vil bo henne. Du kan frit vælge, om du bor i centrum eller om du bor på landet. Men hvis man gerne vil bo i en af de her dejlige boliger, vi har i Viva Bolig, så skal man faktisk melde sig ind i Bo i Nord, og det koster 200 kr. I året. Det er super billigt. Dermed ikke sagt, at man får en bolig med det samme, for der er selvfølgelig en venteliste, og det er utroligt attraktivt at bo alment, så det kan godt være, at man skal vente helt op til et par år, før man får sin første bolig. Ja, desværre.